Goddag sammen og velkommen til Folks Games i dag. Der skal vi kigge lidt på Fortnite, fordi det er langt siden jeg har lavet det, og jeg vil gerne vende tilbage med noget mere Fortnite. Planen er lidt, at muligvis jeg gerne vil livestream den nye sæson her på mandag. Jeg tror den kommer søndag. Er det ikke søndag den kommer? Jeg er rimelig sikker på det søndag. Planen er lidt at livestream den nye sæson mandag. Jeg prøver at gøre mig klar til det. Hvis I er klar på at se eventuelt en livestream af Fortnite på mandag, så vær sikker på at like den her video her. Gå eventuelt ned i kommentarsfeltet og skriv ja, så jeg ved det. Men jeg tænker bare, at vi springer ud i det. Jeg synes jeg har forbedret mig lidt, men jeg synes stadig, jeg struggler lidt med at bygge og sådan nogle ting der. Og specielt i det andet win, vi ser lige om lidt, kommer til at struggle virkelig meget i forhold til bygge. Hvorfor skal jeg se på ham der? Så lad os bare lige sætte gameplay lidt op her. Vi lander her i Fatal, og vi ser på Babs lige nu og mig her. Babs her, han får først kill her i slutningen af det her game her, men whatever. Vi looter Fatal, vi lander Fatal, og det hele går egentlig meget godt. Ja, vi vælger at løbe direkte ind i Salty her. Vi kan høre, der er en fight, så tænker vi, lad os blande os den her fight her. Vi ser, vi ender i fight nu. Jeg kravler op her, og så tænker jeg, at jeg kan få et skud på ham. Men til siden altså mister jeg det første skud. Det burde have været totalt lige skud, men jeg mister det første skud. Men altså, hvad sker der herovre? Nå, der sker ikke noget, så han bygger ikke engang. Det var sådan, nå, ja, whatever. Så skyder jeg ham, så jeg rammer ham, og så... Men i og med, at jeg har fået det her nye keybind, så begynder jeg... Jeg sejler totalt meget i min... Så jeg er lidt imponeret, jeg vinder. Så bygger han så op der, men jeg forholder mig egentlig rimelig roligt. Jeg ser ham op der. Det der move, han laver der, det giver til gengæld absolut ingen fuldstændig mening her. Så vi går rundt her og ser, om han er derinde. Klar for ham ned der. Det var pænt easy kill der. Og Babsi, han begynder at skyde her, og jeg kommer der på den her vinkel her. Og så skyder vi ham bare på to vinkler, så han er totalt presset. Zonen rører sig så videre, og vi er lidt presset af zonen, men vi har heldigvis fundet to af de her grappling hooks her, som er super gode, som gør, at vi lige kan holde os et stykke foran zonen. Men der går ikke længe herfra, så løber vi selvfølgelig ind i nogle flere igen, og det er sådan lidt presset. Vi har fået en big sniper. Ham der er dyrten der, ham sniper er derude, men det er fordi, at jeg har før, de har skudt efter os før, så jeg vidste godt, de ville komme her. Så når vi ind i zonen her igen, og får spottet ham her dyrten, der er herinde her. Hvis vi prøver at kigge en gang her på zonen her, så er det et spørgsmål om, at vi får ham her, og vi gerne vil op på det her bjerg her. I kan se, hvor mange der er tilbage der. Prøv at se, om vi kan få sniping på ham der. Og så ser jeg lige muligheden for at skyde ham igennem væggen der, hvor jeg faktisk får killet der, så det er rimelig nice. Vi kommer op på det her bjerg herop. Og der sker det jo heldigt, at jeg faktisk bliver sniped, og jeg sejler rundt i min bygning. Men det der med nye keybind, så skal man lige vente sig til det at komme ind i det og sådan noget der. Men Babsi får mig heldigvis op igen her, og vi er sådan set klar her. Så kan vi se, at de ender i fight her med hinanden her. Og jeg er sådan lidt, jeg ved ikke hvorfor det tager mig så lang tid at indse det, men jeg indser, at hvis vi går herover, så kan vi faktisk vinkel på at skyde på dem her i mellemtiden, mens de fighter. Vi prøver lige at se det herfra. Så vi vælger at rykke herop, fordi så får vi nemlig en vinkel på at skyde dem i ryggen direkte. Så det er meget nice. Så vi begynder at skyde på dem her. De rykker sig, bokser sig selvfølgelig ind og prøver at skyde lidt tilbage og sådan noget der. Men det lykkes ikke rigtigt for dem. Mens ham her, dyrten her, jeg ved faktisk ikke, hvad han laver. Fordi det er sådan lidt. Okay, nu pusher han dem her. Han pusher dem her. Hvilket er et godt play af ham. Han bliver skudt ned der, men får bygget sig rundt der. I kan se, de er ikke dårlige til at bygge dem her. De er heller ikke mega gode til at bygge dem her. Men de ender i en vild building fight mod hinanden. Mens at vi så, vil jeg sige, nå, ved du hvad, så skyder vi det der bare ned. Fordi de er i vild building fight. Og vi tænker, at vi lige skal bare skyde det der ned. Fordi vi står i den bedste position, man kan få der på mappen. Så vi skyder det hele ned, og de tænker bare, oh damn. Så ser vi der. Den ene af de, der spiller, han dør. Og den anden, han ligger knocked hernede, som Babsi er knocked. Han hopper direkte ned og går i gang med at rest ham. Hvilket egentlig er et godt move, fordi vi er sådan lidt passive-aktive. Vi ved ikke lige helt. Vi ved godt, at han er blevet knocked, men vi ved ikke lige helt præcis, hvad der sker. Så vi står faktisk bare passivt til at kigge på her. Men beslutter så for at pushe det her for to forskellige vinkler. Jeg beslutter mig for at bygge ud over der, så jeg kan få en vinkel herfra forhåbentlig. Vi er lidt i tvivl om, hvor de finder sig. Men han får altså sin makker op her, som vi kan se. Babsi, han løber nedad der og får så også hurtigst muligt knocket ham der. Sådan der. Mens jeg holder ligger et pressure på ham her herfra. Prøver at skyde ham der ned der, så han er presset. Han får knocket ham der igen. Rimelig godt, at Babsi gør det. Så kunne det godt have været lidt presset. Babsi hopper ned der, og så har han bare skudt for to vinkler. Hvilket gør, det bliver en let sejr. Fordi jeg tror, alle taler ikke, vi ville have kunne vundet over dem her, hvis det var, vi skulle prøve at outbuild dem. Vi går videre til næste game her. Der fik jeg altså hele 6 kills. Så jeg synes egentlig, det er rimelig godt at få 6 kills og få et win. Samtidig med Babsi også fik omkring... Jeg tror, han fik 4 kills og sådan noget. Det er totalt kaos her i starten her. Vi lander først og fremmest i Greasy. Fordi at vi tænker, at det er en god idé. Så det er lidt kaos her i starten. Babsi, han lander et godt stykke fra mig. Så vi prøver at se over til ham. Han lander op i den her totem heroppe. Fordi han ser, at der er kister heroppe. Og så derudover, så kan jeg selvfølgelig høre, at der er en del gang i og sådan noget. Men grund til, at han lander heroppe, faktisk ikke helt dumt move der. Han lander simpelthen heroppe, og fordi der er rift og der er kister. Og så rifter han faktisk direkte ned til mig. Lad os lige prøve at se det. Så rifter han ned, direkte ned til mig, så vi samles.
ned det hus her. De skyder selvfølgelig lidt efter ham og sådan noget. Og vi kan selvfølgelig godt høre, der er gang i den. Der er fight og sådan noget. Som, men det vi simpelthen gør, det som jeg synes i hvert fald er en god taktik, det er lige afvente de der fights, der er lige situationen nærmest, der nogen er et fight, i stedet for at blande sig direkte på. Så lige dem fight, fordi så er de low også, når vi kommer ind til dem. Så vi kan se her, vi vælger så at puste dem her. Bastian han kaster nogle granater derover, og det lykkedes ham faktisk at nok en af dem der. Jeg begynder også at kaste nogle granater derover, bare lidt for at kaste et pres, men det ser ud til, at vi rammer så super godt. Vi får i hvert fald noget pres på dem. Der rykker Bastian altså hen, og nu røver lige her. Der rykker Bastian her hen, og ender i en fight her med ham her, fordi hans body han er nokket, og han ligger derover nokket. Men Babs han er en eller anden grund ikke fået noget i en shotgun, men han får ramt ham her rigtig low. Og så tænker jeg, nå nej, jeg må redde dig Babs, don't die. Han sidder og gemmer sig bag den her bil her, hvilket egentlig er godt at move, fordi jeg er sådan lidt snuff videre. Han siger, han er bag bilen, men jeg kan ikke se ham bag bilen. Så jeg får lidt chok af ham der, men altså han var så low, at det var pænt easy at tage ham ud. Så vi tager ham selvfølgelig ud og får ham op her, så det går rimelig godt. Her er vi nået til et eller andet sted, som heller ikke er blevet markeret af en eller anden grund. Whatever, det er sådan set ligegyldigt, vi har spottet dem her, som vi har skudt nogle skud efter. Og det ender i en meget kaotisk fight, især på grund af min nye keybind, så begynder jeg totalt at fuck op i det. Der, i stedet for at skulle bygge, så kan man til at trække mit goddamn shotgun. Det er fordi før, det sejler. Jeg kom til at trække min, det var fordi før der lå den, min stær, som man på der, hvor jeg træder shotgun nu. Så jeg bytter rundt med de to. Så i stedet for så prøver jeg at push op her, skyder lidt der, ser ham bygge op der. Det er faktisk ikke særlig godt, det jeg laver her. Han får smidt en C4 skald af mig, men en eller anden grund fucket op der. Så kommer han løbende op der, og jeg får tønt rundt og skudt ham med shotgun der, så dermed får vi dem ned. Men det er bare kæreste, det er virkelig kæreste, det er det virkelig. Her bliver vi contestet af to spillere, der skyder efter, og Babsian får et fremragende skud ind på ham der, og knocker den ene, og vi beslutter så for at push her. Kan jeg huske, Babsian står og råber, hey, han rifter, han rifter, rifter op til dem, og siger, rifter op til dem, så han kan løbe med i hånden, men jeg siger sådan, jeg pusher op til dem, så han rifter op til dem, som vi kan se her. Og så rykker han ned for, så vi kommer på to vinkler, så vi er ekstra presset, så det er faktisk rimelig godt. Hvis vi går hen på, nu kan jeg lige så bare skifte her, hvis vi går ned min vinkel her, så sejler jeg fuldstændig det her. Jeg formår også at bygge totalt dårligt, men det er okay. Det ender i kaos. Babs han kaos også rundt, vi sejler rundt her, men det gør de også her. Ham der lander ned der, jeg ser ham der. Og shotgun ham en gang der, og trukker den der Babs kom ned der. Så vi får egentlig afgjort rimelig hurtigt, men jeg vil sige, Babs gør egentlig det største arbejde der, ved at lave det snipe der, rift op der, komme for to vinkler der. Det er faktisk virkelig, virkelig stærkt angreb, vi kommer med der, for vi kommer fra hele to vinkler, så det er nice. Men vi får dem begge to der. Vi når nu ind til det, man nok vil kalde endzonen her, hvor vi ender i noget fight her mod nogen her, som er dernede, som I kan se, det ender i Michaels fight, og jeg sniper der. Men jeg får faktisk også lige et godt hit der på ham. Vi knocker ham, og så beslutter vi os for, nu skal vi altså push. Jeg kommer til at bygge walls i stedet for ramps, fordi jeg totalt kejler op i det. Men vi får også angrebet der. Nu er det bare fuld rush på dem her, fordi han skal ikke have sin teammate op. Det er vores eneste mål. Vi trækker vores grappling guns der for at se gang i det. Og så her igen begynder jeg at sejle op fuldstændig, ja. Så jeg begynder at bygge rundt der, men får trukket igen shotgun. Den bygger under der. Rapsi, han går bare i gang med at blaffe her. Han har styr på det, han går i gang med at rest up. Det er totalt fail der. Men altså, hvis vi går til ham her vinkel her, han er jo super presselig nu, især fordi han kommer til at gå i gang med rest der. Så går han derop i det der. Han bliver skudt igen på Babsi, han er totalt presset der. Og så kommer han ud der, begynder at skyde på Babsi, men så bliver han også skudt på mig ovenfra, som I kan se. Og ender sig så med at dø. Også noget, det er han basic havde. Han havde ikke en ret stor chance. Her er der kun få teams tilbage. Der er også to, og så er der selvfølgelig fem andre. Så det, men vi tænker, at vi starter med at bygge op her. Men vi har hele tiden det der spørgsmål om, at hvis vi lige prøver at se her. Bum. Og vi bygger os op her, vi sidder her, begge to her i vores hus her. Men jeg bliver ved med at tænke sådan lidt, okay, det er ikke så godt, hvis der er nogen, der kommer derop. Men det afhænger selvfølgelig lidt af zonen, for det kan også godt være trælser inde derop. I kan se der, vi prøver at få nogle skud. Vi ser ham der løber over der. Det der, men det er lidt svært at ramme ham i den her, for den her vinkel er for den afstand der, mens han bevæger sig, så det er ikke så godt. Vi ser samtidig nogen, der bygger derovre, så vi prøver lige at få et overblik over, hvor folk er henne. Og de tager nemlig det her bjerghop, som lidt var min idé, at vi skulle derop hurtigt, fordi hvis der er nogen, der får højden derop, så er det et ret træls fight for os. Men heldigvis, eller I kan se, der er to, der kommer derop, og de begynder at skyde på os, og det begynder at være sådan lidt, men heldigvis, så er dem, der sidder op på det her bjerg her, super dårlige, så det er ikke så galt. De har selvfølgelig højden og sådan noget, men de kan af en eller anden grund ikke conteste. Der har de faktisk muligheden for at skyde os. Lol, de skyder os ikke engang. At de skyder os der, de er nok noget med, at de bliver presset af zonen. Men det havde nogle free shots, der de lige kunne have fået ind. Derfor, hvad laver de? Ej, okay, I kan sikkert også se, hvad jeg mener med, at de er dårlige dem her, ikke? Ja, de sejler fuldstændig. Han bliver nok ud for zonen, altså. Han prøver at rest ham ud for zonen. Jesus Christ, en bot, man. Hvad sker der lige for det der? Okay, færdig. Så de dør der. Det går ikke godt for dem der. Det er ikke...
Ej, det er lidt synd for dem også. Nå, vi kommer i hvert fald ind i den anden zone her, og det er så sjovt det her, fordi Babsi, han har et eller andet med. Fordi I kan også se dem her, vi står og fighter mod her, der er også nogen her, der er en herovre, ikke? Men ham er, han har været derovre godt stykke tid, ikke? Men dem her herovre, ikke? Og de har jo, de har sådan set, hvis vi kigger over, de er inde i zonen, ikke? De står rimelig godt, og vi skal tage at bevæge os der med. Og Babsi, han har et eller andet med, sådan, når vi skal veje mod zonen, så kan han rigtig godt lide at lige gå i sniper battles. Og han 80% af alle de gange, jeg har sagt det til ham, Babsi, bare blive nede, vi skal rykke lige om lidt, rulle nu, du bliver sikkert bare snipe i hovedet, det er ikke det worth it, hvis jeg sniper dem, det er fint nok, de tager mig op, heal op igen, whatever, det gør ikke nogen forskel, kommer ikke nogen vej med, by the way, et elendigt build der, det er også det, men det er faktisk derfor, han skyder derovre, og tænker, hey, prøv at se, jeg kan godt skyde der, de har slet ikke en sniper, så han begynder at skyde der, og bliver nok selvfølgelig, de bliver også taget ned, og jeg bliver nødt til at reagere på det selvfølgelig, ved at bygge op til ham, lige dæk der, kom ned til ham, og så får vi op. Vi skyder lidt skud for at presse os. Men jeg får altså Babsi op, inden zonen rykker igen, og så kan vi altså bare direkte rykke videre. Fordi ham her, han rykker hen for at pushe her, og det ender en voldsom fight der. Og der ser vi ligesom vores snit her, rundt igennem her. Vi bruger vores swappers her, eller vores scrapping hus her, at tage og skyde igennem her. Og nu ender det lidt i en kaos fight, for de her, de er sådan lidt et dilemma af. En af deres dudes er nok, kan jeg se. Det er faktisk rimelig heldigt. Så der er ham her duden herop. Han spotter os, men bare lidt for sent. Der spotter han også ligesom. Så skyder vi lidt op på ham for at presse ham. Zonen presser afsted. Jeg ender lige ud for zonen i det korte øjeblik. Og den når ikke rigtig at skade mig, fordi jeg går hurtigt ind igen. Jeg ved godt, zonen nu er, den skal ikke ind i. Så nu skyder vi helt derude, så det bliver rigtig, rigtig, rigtig presset. Og lige nu ender det bare med, at jeg prøver at skyde lidt dem ned, det der de har. For det skyder ind på dem, jeg rammer ham der rigtig, rigtig, rigtig hårdt der, kan I se. Så han bliver selvfølgelig sat i en pres i zonen. Vi har de her to dyrs der hopper rundt der. Babsi han sejler rundt der. Jeg er sådan lidt, hvad dagen skal jeg gøre? Fordi det er sådan lidt, jeg ved ikke helt, hvor de er henne. Jeg hører godt ham her løbe rundt derovre, men jeg er sådan lidt, hvad skal vi gøre? Hvad skal vi gøre? Så det jeg gør, nu kommer jeg til at sejle igen med det her build der. Jeg bygger rundt der, men mere bygge op. Men igen, så kommer jeg til at tage min shotgun i stedet for at bygge en stær. Så jeg står sådan lidt og sejler. Jeg ser ham der bygge op der, så ser min dyr, der skyder ham ned. Får ham der knocket der, hvilket ikke er specielt godt for ham, fordi vi er i en endzone her, og zonen begynder at rykke sig lidt, så vi ved godt, at han er færdig at bygge mig op der, bare lige for at forstå situationen her lidt. Jeg frygter lidt, at der er en heroppe i det område her, så derfor vælger jeg at bygge mig op her. Babsi han får knocket hans body, og nu er der altså kun en tilbage mod os. Babsi er til gengæld rimelig low, og vi ved godt, at det her play han laver her, det er faktisk ikke helt dårligt, det er faktisk virkelig godt, det han laver her, hvor han lige han løber rundt her, og så placerer han en bounce, som I kan se her, for at komme ud. Men problemet er lidt for ham der. Vi løber nedenunder her, og vi ved jo godt, som checkeren ender. Han kommer godt nok langt væk, ikke? Han bliver placeret meget godt, men han bliver samtidig presset zonen. Samtidig mens jeg, nu ser vi lige her for gameplay her, mens jeg løber sådan halv ud for zonen, så plaffer jeg bare. Altså, jeg sigter engang, jeg skyder bare, vi rammer til skud, og dermed ender vi den her runde her. Men jeg tænker ikke rigtig, jeg ved godt, det her det er lidt en anderledes måde at lave Fortnite-videoer på, men jeg vil egentlig bare gerne lige fortælle jer, at jeg gør klar til sæson 6, og at jeg selvfølgelig højst sandsynligt gerne vil stream på mandag. Så hvis I er klar på at se det, så vær sikker på at like den her Fortnite video her. Og eventuelt, ja, gå ned i kommentarfeltet og skriv ja, hvis I er klar på at se det. Vi ligesom stille og roligt begynder at være tilbage til Fortnite igen. Men jeg skal lige ind i gamet og lige, mit mål er selvfølgelig at blive god til det her spil her. Rigtig god til det her spil her. Men det kræver også, at I hjælper mig derude. Giver mig nogle tip, giver mig nogle råd, kommer med noget feedback og sådan noget der. Det er også derfor, det er vigtigt at se tilbage på sine games og se på, hvad gjorde jeg, hvad kunne jeg gøre bedre og sådan nogle ting der. Eller hvad skal jeg blive bedre til, hvad skal jeg være mere opmærksom på. For eksempel, at jeg skal blive bedre til at build og bla bla bla. Det der. I hvert fald, vi runder af nu. Tusind tak for med. Det var Fox Games her. Nyd dagens video her. Jeg håber, I nyd dagens video her, hedder det. Vi ses. Hej hej.